bønnekampe Dan 2,17, så gik Daniel hjem og satte sine venner Hanania, Mishael og Asaja ind i sagen, og han pålagde dem at bede himlens Gud om barmhjertighed. Beretningen om Nebukadnessars drøm og følgerne af den er kendt af de fleste. Kongen havde befalet, at alle vismænd inklusiv Daniel og hans tre venner skulle bøde med livet. Når de nu ikke var i stand til at tyde hans drøm, det var faktisk lidt af en umulig opgave vismændene blev sat på, for de skulle både fremkomme med drømmen og tolke den. Flere vismænd sagde da også lige ud til kongen, at det var der ingen, der kunne præstere, men Daniel havde sagt, at han ved Guds hjælp kunne gøre det, det er med den baggrund. At Daniel samler sine tre venner og opfordrer til bønnekamp, ja, det kan man vist godt kalde det, for det galt liv eller død, i et nattesyn bliver Daniel bevidst om drømmens indhold og tydning. Han bryder ud i en takkebøn, som nok er værd at dvæle ved. Han siger blandt andet, Gud åbenbarer det dybe og lønlige, han ved, hvad mørket gemmer, og lyset bor hos ham, der, mine fædres Gud. Takker og priser jer, fordi du gav mig visdom og styrke, og nu har du kundgjort mig, hvad vi bad dig om, for hvad kongen vil vide, har du fortalt os, hvilken forløsning. Alle fire venner havde tryllet Gud om hjælp, og hjælpen bliver givet dem til tiden, så de kan få truslerne fra kongen elimineret. Det er i grunden meget givende at læse hele kapitel 2. Ingen undgår bønnekamp, pludselig kan der opstå omstændigheder, som vi slet ikke har regnet med, da er det godt at vide, at Gud anerkender bønnen. Jesus sagde jo også, bed, så skal der gives, søg. Så skal I finde bank på, så skal der lukkes op for jer, Mat 7,7, gå ind i dit kammer og luk din dør og bed til din far, som er i det skjulte, og din far, som ser i det skjulte, skal betale dig. To gode løfter, som vi må regne med, for han har dem beseglet, da hans hjerte brast, som der står i en sang om Guds løft ers pålidelighed. Jesus kendte også til bønnekamp. Mange gange måtte han gå afsides for at fremlægge sagerne for sin himmelske far, og da det virkelig brændte på i Getsemanen her, er vi vidne til en virkelig bønnekamp, Jesus beder om. At Guds vilje må ske, selvom mørkets dæmoniske ånder vil rejse sig og hindre Guds vilje i at komme til udførelse, men Jesus beder igennem, så blodet nærmest sprøjter omkring ham. Og bønnen bliver hørt, han undgår ikke bebrejdelser, hån, foragt, slag, korsfæstelse, men midt i det alt sammen sker Guds vilje, så Jesus til sidst kan råbe sit der fuldbrag. Du trætte vandringsmand, tab ikke Jesus af syne, Herren dræber, og han gør levende, Herren gør fattig, og han gør rig, han ydmyger, og han ophøjer, 1. Samuels bog 2,6-7. Jesus kom til mig, da synden led mig tynget. Han kom da jeg ingen utvei mer så. Og da han kom, og hans armer om mig favnet, sa han, jeg deg mere elsker enn du forstår. La ham se, du har hans kjær, for av han du elsket deg. La han livet ditt få fylle, da skal han deg tilfredsstille. All sin kjærlighet han gir, for din sjel har han satt fri. Å Herre, la meg alltid elske deg. Hvilken glede stod, som da mitt hjerte fylte. Da jeg forstod, han også elsker mig. Derfor vil jeg stadig frelseren lovprise, mens jeg vandrer frem
på himlens smale vej. Lad ham se, du har ham kjær, for av ham du elsket dig. Lad ham livet dit få fylle, da skal han det tilfredsstille, all sin kjærlighet han gi, og din sjel er han satt fri. Å Herre, jeg vil alltid elske deg. Sjæl har han satt fri. Å Herre,